Elsker teknologi. Uden teknologi er der ikke noget samfund, der er ved at leve i. Alle nye teknologier, de har vindere, ellers er der ikke nogen, der vil indføre dem. Samtidig har de også, ofte faktisk har de også tabere. Vi ved bare ikke fra starten af nødvendigvis, hvem det er, teknologien går ud over. Vi troede, at internettet ville føre os sammen og forbedre den demokratiske samtale. Mark Zuckerberg, han tager vores opmærksomhed, vakuumpakker den og sælger den videre. Zuckerberg bliver meget rig, men vi er ved at miste grebet om den fælles sandhed. Internet er fantastisk, og vi skal bruge det til goder, og de sociale medier skal vi også bruge. Men vi skal også turde tage samtalen om og opgøre med deres destruktion af vores fælles verdensbillede. Det er en samtale, vi kan tage i Danmark, fordi vi har et højt tillidssamfund. Så her kan vi godt få diskuteret, skal vi regulere dem, ligesom en offentlig forsyning? Den tillid, som er grundlaget for vores samfund, den vil jeg gerne holde fast i. Jeg nægter simpelthen at leve mine sidste år i et gated community. Det er, for at sige det på jysk, simpelthen for noller. Så derfor, hvordan skal vi regulere internettet og de sociale medier? Hvordan undgår vi ekokamre? Hvordan holder vi fast i den fælles sandhed? Det er et spørgsmål, jeg gerne vil diskutere for samfundets sammenhængskrafts skyld. Mit navn er Poul Toft Frederiksen. Jeg er medlem af Akademiet for de Tekniske Videnskaber.